ØKs nye sted. Men dette er ikke bare ØKs nye sted. Dette er også ØKs gamle sted. Dette er ØK Ordholdepladsen. Dette er Skamstøtte Skamlingsbanken. Dette er Antimørkeportalen. Dette er fester, farver og lange aftener med næsen presset ind mod skærmen. Godt gået, Martin, i din jægersborghytte. Tak til Simon også, for denne hjemmeside er funklende ny. Om en dag ligger der også mere. Se på den, mand. Se på den. Wow. Det er ØK's sted. ØK er ikke døde. ØK er ikke gået under. ØK lever i Bjerrebjergene, og her er tekster klasket op. Her er sand på gulvet. Her er sætninger på drop. Her er hårfagre pauser. Her er lægeromaner. Her er fulde folk og ædru fredagsfalangister, der bare ikke gider snakke om andet end Gud. Her er plads. Kilometervis af plads. Opmagasinér din barndom. Send os noget gas, noget larm, noget brummen, noget... Billeder går an. Send os bare billeder, og videoer går an. Du skal bare ryste på hånden lidt, ikke? Ryst så for fanden på den hånd, ikke? Lever du? Eller lever du kun lidt? Dugter ikke, når du går ind. Vær rank. Vær helt rank. Hed eventuelt Werner eller Gerner, det går også an. Her skylder alle i mig, og her er arbejdssky elementer, her er flygtninge velkomne. De kan få lov at sidde herovre i hjørnet af vores fantastiske hjemmeside. Her er ingen nid, men masser af nej. Kom ikke her med dit flag, dine selvtilstrækkelige fraser, pisseregeringen. Kom ikke her med dit livsfornægtende Sydhavns tyrolerkarse. Vi ved godt, hvem du er, pige. Her sidder kæverastlerne løse. Fniset forviser vi gerne på forlangende, men ellers er vi sindssygt rasende. Vrede, indignation, tempelforbandelse, sindssyge kul og sorte øjne. Sandheden skal frem. Sandheden skal kopieres. Sandheden skal snakkes ud mellem suttende tænder. Anders, pas på. Det er ØK's sted. Det er dit skulkested og vores urtebed. Værsgo, kom med al din poesi, al din ravelse, al din ild. Vi tillader os at vælge ud, men det er for din egen skyld. Det er jo for din egen skyld, lille Werner. Ikke din døgenigt, din skærslib og din lastefulde tumling af massens fjerde ægteskab med Irene. Vær velkommen fra mig, Blindstrup. Så skal jeg lige stoppe. Så stopper vi. Velkommen.